Roskilde Tower, Oscar Yankee Bravo Juliet Foxtrot. Oscar Yankee Bravo Juliet Foxtrot, Roskilde. Holder på tanken med Whisky QNH 1020, anmoder om taxi til Banebro. Juliet Foxtrot, opvarmning med en 11, vi ruller Alfa Bravo, Whisky 2020, er korrekt. Jeg kører til opvarmning bane 11 via Alfa Bravo, QNH 1020, Oscar Juliet Foxtrot. Flyv så væk, lille fugl. Holder du den vej, kære ven? Den kommer fra den anden side. Der kommer lige en helikopter om. Hallo. Og en udflyvningsplan. Vi starter på bane 11. Og får et venstre drej ud. Så skal vi inden om Tune. Og ind imellem vores roervinding. Og så er vi op. Og det var det. Jeg kalder op. Roskilde Tower. Oscar Juliet Foxtrot. Klar til afgang bane 11. Taxi ind på bane 11, starter, forlader via Valby, max 1500 fod. Ja, taxi ind på bane 11, og efter afgang forlader via Valby i max 1500 fod. Oscar Juliet Foxtrot. Det fortsætter begrejt, 100 grader, tilfælde bane 11 til at starte, har du til Valby. Det er til at starte bane 11, jeg rapporterer, når jeg kommer til Valby. Oscar Juliet Foxtrot. All final clear. Og der er heller ikke nogen på banen. Tjekker lige, at kurskyven står til bane 11, det gør den, og så starter vi. Mit bakspejl sidder fast. Roskilde Tower, Oscar Juliet Foxtrot har forladt via Valby i 1400 fod. Oscar Juliet Foxtrot har modtaget en god tur. Copenhagen Information, Oscar Yankee, Bravo Juliet Foxtrot. Lokal VFR-tur fra Roskilde. En person bor i en Cessna 150. Jeg har netop forladt Roskilde via Valby i 1400 fod og sporker 7000. Anmoder om trafikinformationer. Jeg vil bare få skor 54-13. Jeg sporker 54-13. Oscar Juliet Foxtrot. Kigger på modelflyveklubben og ser hvad der sker der. Nu har vi taget billeder af børnehaven og rødhuset. Og
Alpha Tango, runway 11 land after the pre-shield departing. And 11 land after the pre-shield departing, Oscar Tango. Oscar Yankee, Bravo, tak for Oscar. Jeg ligger nord for zonen med X-ray 1020, anmoder om at komme i zonen via Valby for en landing på banen i Bro. Oscar Tango, Fox, der flyver via Valby 1500 fod af den, og er det bane 11, kun 1020 grønt. Det er forstået, jeg flyver i zonen via Valby i 1500 fod, eller derunder KNH 1020, og Oscar Juliet Foxtrot. Roskilde Tower, Oscar Juliet Foxtrot er kommet i zonen via Valby i 1400 fod. Oscar Juliet Foxtrot rapporterer på base til bane 11. Jeg rapporterer base til bane 11, Oscar Juliet Foxtrot. Oscar Juliet Foxtrot, bane 11, det tæller vandet. Tillader lande bane 11, Oscar Juliet Foxtrot.